Hej hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, som vi ser på overskriften, så bliver det her en video, hvor jeg kommer ind på nogle ting, I synes er flove, men som er mega normale. I var så mega skønne her den anden dag at skrive en masse ting ind på min Instagram, fordi jeg lavede en story op. Det jeg gerne vil have hjælp til, det er, at I nede i den her boks skal skrive nogle ting, I synes er lidt pinlige, eller meget pinlige. Så med udgangspunkt i alle de ting, I fik skrevet til mig, og med nogle af mine egne erfaringer, så har jeg lavet en liste på 6 punkter, vi skal igennem i den her video. Vi skal igennem den her video bryde nogle tabuer, som folk synes er flove, men som altså er helt normale. Så jeg synes bare, at vi skal at komme i gang med den her video. Først og fremmest så vil jeg lige sige, at klart nogle ting, der både er relaterbare for drenge og for piger, eller bare generelt for alle mennesker, men så er der selvfølgelig også nogle ting, hvor jeg kun kan formulere mig og komme ud med nogle erfaringer, fordi at jeg jo ser mig selv som en pige og oplever de ting her, som mange andre piger gør. Men den første ting, jeg har på min liste, at mange synes, det er rigtig flovt, hvis de føler eller kan lugte, at de har en lidt speciel lugt i deres intime områder. Jeg vil faktisk med det punkt her sige, at det først bliver et problem, hvis det er, at de kan lugte, at det ikke er, som det skal være. Hvis det lugter for surt, eller for sødt, eller for sukkeragtigt, skulle jeg til at sige. Jeg vil i hvert fald med det her punkt bare virkelig skære ud i pap, at det her med, at man har nogle kropslugte generelt, jo er sindssygt normalt. Det vil først være et problem, hvis det er, at I kan lugte noget i jeres intime områder, som ikke er, som det skal være. Så er det et problem, og så skal man gå til lægen. Det andet punkt her på min liste er mega inspirerende af mine egne erfaringer. Det er det her med, at mange synes, at det er flovt, at vi som mennesker, vi sveder, og på baggrund af det får svedpletter. Hvis I har fulgt med i et godt stykke tid, og I har set nogle af specielt mine tøjvideoer, så ved I, at jeg har et yderst problem med mine svedkirtler. Jeg er et menneske, der ikke engang behøver at have det varmt, før jeg bare producerer væske i min krop. Jeg har personligt kæmpet, hvis man kan sige det, sådan lang tid med, at jeg sveder så meget. Jeg har taget den her fine trøje på, for ligesom at sige, at prøv at, hvis der kommer en svedplet, så er det skide ligegyldigt, for det er så normalt, som noget overhovedet kan være. Så det har jeg efterhånden lært bedre og bedre at leve med, og jeg vil sige, hvis I sidder i samme situation som mig, så synes jeg sådan set bare, at I sidste ende skal embrace det. Jeg har fået rigtig mange henvendelser på forskellige deoer, der gør, at jeg ikke sveder i op til 5 dage, og alle mulige forskellige ting, men hvor jeg egentlig i sidste ende har fundet ud af, at det er sgu egentlig nok bare meget sundt, at min krop kommer ud med det, den skal ud med, fordi der er jo bare noget, kroppen skal ud med. Så har vi et tredje punkt, som er rigtig relevant for både mange piger, men især også for mange drenge. Det er det her med, at man er flov over, at man ikke kan få en orgasme under sex. En kæmpe norm i vores samfund, at under sex, så skal alle parter komme, og de skal komme så voldsomt som muligt. Men ud fra hvad jeg har erfaret og læst mig til, alle de her forskellige ting, så er det meget mere normalt, at piger overhovedet ikke kommer under sex oftere, end de overhovedet kommer. Plus jeg faktisk læste på et tidspunkt det her med, at pigers klitoris har 8000 nerver, hvorimod selve skeden er bare et rør, der ikke har nogen nerver overhovedet. Så derfor så giver det jo egentlig vildt god mening, at der skal noget andet til, end bare at man får noget stykket ind i sig, og så ud igen. At der skal noget mere til for begge parter under sex, før at en pige, en kvinde kan komme. Og det skal både drenge og piger bare lære at forstå. Der er rigtig mange derude, der sidder og føler sig forkert, fordi at de ikke kan komme under sex. Og i sidste ende, så er det mere normalt, at man ikke kommer som pige, end at man kommer. Så har vi det fjerde punkt, som er kropsbehåring. Og det er hår på benene, på armene, under armene og i de intime områder. Er der rigtig mange, der er flov over, hvordan deres hår er. Personligt så har jeg ikke noget overhovedet imod hår, men for mit eget vedkommende, så kan jeg godt lide at barbere mig under min arm, blandt andet fordi, ligesom jeg kom ind på ved punkt nummer 2, at jeg sveder meget, så kan jeg personligt bedst lide, at jeg ikke har hår under armene. Det får mig til at føle mig mere ren. Men sådan er der jo langt fra alle, der går og har det. Altså, wow, en ting, der ikke kunne blive mere normalt, det er da kropsbehåring. Jeg synes, det er vildt, at der stadigvæk er piger og drenge, der skal gå rundt og tænke over, om deres kropsbehåring er shavet rigtigt eller ordentligt fjernet. Jeg synes virkelig, at det er et tabu, der skal
langt under bussen, skulle jeg til at sige, langt væk fra vores samfund, fordi at det er simpelthen så traditionelt. En kvinde må da for guds skyld gerne have 17 cm lange hår under armene, hvis det er det, personen kan lide, og det er der altså ikke nogen, der skal sætte en stopper for. Så det er simpelthen op til en selv, hvad man kan lide, men det skal i hvert fald ikke være flovt overhovedet, hverken have hår på benene, i røve, i armhule, i nogen form for huller, skulle jeg selv sige. Femte punkt her på min liste, det er de såkaldte skedeprutter. Der var rigtig mange, der skrev ind på min Instagram, at de sådan set synes, det var mega pinligt og mega flovt, når der kom en skedeprut ind i billedet under sex, eller bare generelt, så passede de skedeprutter ikke rigtig ind. Og det kan jeg da godt, ud fra min egen erfaring, at sige, nej, de er da lidt uventede, og de kommer der bare lige lidt pludseligt. Men at der kommer luft op i en, og luften kommer ud igen, det er den måde, kvindekroppe i hvert fald er indrettet på. Jeg vil simpelthen sige, at det er dumt at bruge ens energi på noget, som man ikke overhovedet selv er herre over. Det er dumt at bruge energi eller føle sig pinligt tilpas eller ubehageligt tilpas over noget, som sker helt naturligt. Så er der så mange andre ting, jeg ved med sikkerhed, at man kan gå og bekymre sig over, men ikke at kroppen laver naturlige lyde, som er totalt ufarlige. Det skal jeg aldrig være flov over igen, for det er helt normalt. Nummer 6, som er det sidste punkt, jeg har med til i dag, det er, at der er rigtig mange piger derude, der føler sig utilpas, ikke smukke nok under sex, hvis de er for oppustet. Men tit og ofte, så skal vi simpelthen lære at fokusere på det gode, i stedet for det dårlige. Fordi hvis man nu tænker sig om, så er det jo helt vildt naturligt og klart, at man efter en hel dag er blevet oppustet, fordi man både har spist brød og pasta og ris og nudler. Hvilket jo gør, at blandt andet ens mave bliver mere oppustet. Derfor så synes jeg virkelig ikke, at det skal være en stopper for en under sex, at man ikke kan nyde at være sammen med sin partner i et intimt øjeblik, fordi at man tænker over, at shit, ser jeg for oppustet ud, eller shit, er min behåring ulækker, eller lugter jeg, eller laver min krop mærkelige lyde, eller alle de her ting, det sætter simpelthen bare i bund og grund en stopper for, at vi bare nyder vores liv. Kun indtager al den positive energi, vi overhovedet kan få fat i, da alt det negative, det simpelthen bare dræner en som menneske for sygt. Så med et af mine sidste ord, så vil jeg sådan set bare sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber virkelig, I kunne lide en tusklike og nære kommentarer. Jeg er glad for alle tre ting, som jeg altid plejer at sige. Men ellers så håber jeg bare, at I kunne lide, at jeg fik snakket direkte til jer derude. De her ting, som folk synes er flove, det er som sagt bare spild af energi, fordi det er seriøst kroppens naturlige processer, som man ikke kan ændre på, og som man egentlig i sidste ende bare skal lære at embrace, i stedet for at tynge det ned. Fordi det er ting, der ikke kan fjernes. Det er ting, som der foregår, fordi vi er mennesker, og det er sådan set bare noget af det, der er vildt vigtigt at huske på. Og ellers så ses vi selvfølgelig bare snart igen i næste video. Hej hej!